verdensrekord. Den holdt alene i 4 år, for ved de olympiske lege i 1912 i Stockholm lavede Gottfried Fuchs fra Tyskland også 10 mål, da Tyskland besejrede Rusland 16-0. Men de delte rekorden frem til 2001, hvor Archie Thompson fra Australien scorede 16 gange, 21 tror jeg, og 16 gange. Han scorede 16 gange i sejren på 31-0 i en VM-kvalifikationskamp imod Samoa. Sofus Krølben, da han var færdiguddannet på B&V, syntes han ville på det, vi i dag kalder Interrail. Og hans bror, der lige var blevet arbejdsløs som tømrer eller snedker, han sagde, jeg tager med. De nåede kun til Kiel. Så fik de tilbudt at spille for Holstein Kiel. Der var ikke noget med penge, men de fik kost og logi, og spillede der i 1 år og havde kæmpe succes. Heldigvis kom Sofus Krølben tilbage til dansk fodbold, hvor han var landsholdstræner, hvor han var DBU-chefinstruktør, og i 25 år medlem af DBU's udtalelseskomité. Hans barnebarn, Anne-Lene Fælland, er her i aften. Anne-Lene, velkommen på scenen. Vi har ikke været i stand til at finde efterkommere af den næste, der optages i fodbold. Tillykke med.